Jonas Gorm Jensen er en af de fiskere, der tager ned på Aarhus Havn. Han har fisket et års tid, og det bliver ofte til flere ture om ugen. Altså, målet er jo selvfølgelig altid at komme ud og få en fisk med hjem, og få noget på land. Det sociale, det synes jeg også vægter rigtig meget. Jeg er lige begyndt at fiske efter makraller, og det er jo lidt sæsonbetonet. Prøver lige at få det sidste med af sæsonen, inden man så skal til at fiske efter noget andet. Jeg tror, jeg har haft fisk på 3 gange. Sidste gang, jeg havde bidet, der fangede jeg 5 makraller på én gang. Der er jo flere kroge herpå, så der havde jeg på 5 kroner havde jeg fisk på. Og det var i anden, tredje kast. Og det var så også det, der skete hele dagen. Jeg var nede i 4 timer og fangede ikke noget resten af dagen. Man kan jo aldrig rigtig selv bestemme, og det er jo også en af de ting, der er gamet ved fiskeri. Og der gør det lidt spændende, at når man kaster ud, man ved sgu ikke, hvad der sker. Altså, det kan være, at den bare ryger ind, og der ikke sker noget. Det kan også være, at man er heldig at have fisk på. Og så er det jo bare, at det hele det er værd. Det er det, man kæmper for. Nu er der fandme et eller andet, der er blevet på. Jeg ser, om den gider at sidde fast. Nej. Så det er jo en fed aktivitet til at være både alene, komme ud og få noget luft. Men også en fed aktivitet til at være sammen med venner. Måske et alternativ til at mødes på en café og drikke en kop kaffe eller en øl. Yashu er jo også en af de bekendtskaber, jeg har fået igennem fiskeriet. No, they had like this white bucket, and it was full. They've been here since early morning. Den er også bare kroget lige ind i hovedet. Det er ikke fordi, den har taget krogen, den er bare blevet fanget helt tilfældigt. Men så er det mindst ikke en nultur i dag. Så har der været et eller andet på krogen.